Hej YouTube, det er Iron Chef fra Danish Cut Community, og jeg sidder her med Gamers of DK, som er de første to, der har valgt at være med på channelen og smide noget content op. Vil I introducere jer selv? Ja, vil du begynde? Det kan jeg godt. Det er mig, der er Kasper fra Gamers of DK, som så var min nickname, det så er Chubby Krabby. Ja, og jeg er så Søren fra Gamers of DK, logisk nok. Og det er så mig, der plejer at record. Ja, super, super. Og vi har egentlig lavet den her video lige for at introducere dem og sådan lidt om, hvad der skal være på channelen. Så det er sådan lidt det. Vi spiller lidt zombie. På hvad fanden er den hedder? Kino, der er Toten, eller Kino, noget af den stil. Kino, der er Kino, okay. Altså. Ja. Det er i hvert fald noget tysk noget, det er ægligt. Jeg er fuldstændig reserveret til det, så I kører lige showet med, hvad fanden vi skal have. Jeg tror måske, vi er på nogenlunde samme niveau. Ja. Okay. Hvis du har set vores anden video, så tror jeg, vi kom til det 7, og der er vi nødt til at tage dom et par gange. Okay. Fordi det ikke gik så godt. Vi har jo så også tre om det, jo. Ja, så... Hov, jeg faldt ned. Kan vi lige komme og hjælpe mig? Det der mulle. Nej, så har lige de zombie her imens. Bare ja. Få dem hit op. Hvor for... Så, tak. Så kan man så se, hvad for et niveau. Men sådan lidt om, hvad I vil kunne tænke jer at smide op, og hvad sådan lidt det hele, hvad spiller I sådan primært? Ja, altså primært så spiller vi jo FPS-spil og lidt RPG, som Minecraft så går under, fordi vi har uploadet flest Minecraft-videoer. Ja. Og så har vi sådan lidt Black Ops. Det er så Søren, der har flest. Jeg har ikke uploadet nogen. Vi har uploadet en dual commentary. Ja. Okay. Ja. Det er jo sådan set. Vi skal nok lige sørge for, at der kommer et link til jer i description og det hele, så folk lige kan besøge jeres channel og se, hvad fanden det handler om. Ja. Men primært vil det også være sådan, at I fremover kan alt hvad I har lyst til, sådan Call of Duty-mæssigt at upload, og, ja. Og hvem ved senere hen, måske også med Minecraft og sådan noget. Det er, ja. Og det er, det er der, og spiller med Call of Duty, så er det selvfølgelig også meget Warfare 2 og 1. Et eller andet har jeg godt nok ikke lige. Okay. Men Modern Warfare 2, det har vi. Nå. Men så lige status PC for channelen. Nu er der jo sådan gået lige et par dage siden, jeg har blevet uploadet noget sidst. Og er i korrespondance med en masse folk om at... som vil smide forskellige ting. Vi har en masse, der er klar på Black Ops. Jeg har et par stykker, som både har Cut 4 og Modern Warfare, så... inden for de næste uge halvanden skulle der gerne komme en masse content. Men det er jo bare med at følge med på channelen, så kommer der jo update med, hvad der lige skal ske. Ja, ja, og det er i hvert fald sådan lige intern her fra Games of DK, så er det jo sådan, at vi her snart her på fredag vil åbne op for noget... nej, der er ikke nok penge. Nej, åbne op for vores server, så I kan komme ind og spille på den. Det bliver nok sådan fra en... Hvor stemmer vi? En 3-4 tiden om eftermiddagen. Ja, yeah, så ellers bare resten af... Ja, så lang tid vi sådan, ja. Og så lang tid der er nogen inde på den, og... Det kommer til at foregå sådan, ja, lidt uprofessionelt, fordi at det er sådan, at ham Søren, som plejer hosten, han har ikke en VPN lige nu, og han ikke kan få købt, så det bliver noget over Hamasis, så skriver vi i vores netværks, vores netværks ID og kodeord. Okay, lidt cool. Dej! Dej! Bare så får du for altid liv. Jeg tror ikke, det kommer til at gå. Ej, de er jo over alt. Altså, de sørger for videoen, den bliver længere end 2 minutter, ikke også? Ja, men jeg har en hel flok efter mig. Dej! Kom her. Jeg kommer ned og prøver at se, om jeg... Så. Ah, fuck, jeg kan ikke komme ned til jer. Ej, nu kom. Jeg... Dej! Åh, nice. Der kommer også nogen bagfra. Bare lige sådan. Det betyder jeg ikke. Jeg lige kaster en granat. Nej. Jeg kan ikke hænge den på mig. Nej, fuck. Så ligger hele presset på mig. Jeg har også bare sådan en dårlig våben. Det var ikke lige...
Jeg skal lige hen og have det her. Ja. Det kan man bare se, når man ikke lige har bestilt en zombie. Nå, du var der. Det er fordi, du render rundt, så kan jeg jo ikke se dig. Så tager jeg det her våben. Nej, det skal vi nok finde til. Så skal vi... Hvis I har nok penge, jeg tror måske... Hvad fanden er det? Ja, nå, er de der hunde, der kommer nu? Er de der hunde der? De var CO'et. I hvert fald når man kommer op i de høje level, altså de er herresyge. Ja. Så kan du bare stå og skyde på dem i lang tid. Shit. Nå. Hov, kommer der flere. Så skal jeg nyt våben. Sådan. Tror jeg godt vi kunne bruge noget, eller jeg kunne i hvert fald godt bruge noget ammo, jeg har ikke noget. Gå væk, for fanden! Oh shit. Så. Okay. Her. Det klarede vi jo rigtig godt, det der. Jeg tror, der er en dør herovre. Jeg har ikke nok penge til at åbne den. Nå, men det har jeg. Okay. Og så kommer der også nogen hernede. Ja. Nogle zombier. Okay, skal vi tage... Jeg tager herop. Eller okay, du tager derop. Så er det her noget, der er noget ved det her våben? Når jeg engang får ud til det. Det var her. Det er bedst, hvis vi lige holder sammen hernede. Ja. Okay. Fordi at der kommer i hvert fald lige så mange. Vi har en... Bare holder en dør nogenlunde hver. Ja. Men de spawner jo lige pludselig, de der hunde her. Ja. Jo. Det var en hammer. Hvad fanden gør den? Det ved jeg sgu ikke. Og jeg tror den bygger de der barrikader op igen. Nå ja, det kunne egentlig være logisk nok. Nå, så går der... så er der bare ild i zombierne. Fik lige noget money? Ja. Skal jeg købe? Ja, nu er bare så også lige en SMG. Åh, det er MP40 fra de gode gamle. Ja, den er meget nice. Har vi Iron Chef, skal du åbne herover? Det tror jeg ikke. Herover? Fordi den koster 1200 at åbne. Jeg skal nok tage de samme, der kommer her. Ja. Hov, der kommer sgu da mange. Okay, nu har jeg altså ikke mere ammo. Jeg har ikke mere ammo. Så? Shit. Så max ammo. Ammo. Jamen, jeg er nede. Skulle lige have noget mere armor, så kommer vi til at købe. Hvad rester du, så knipper jeg ham nær. Det er jo fair nok. Og her der kommer de... Jamen her kommer de ned fra taget af. Så her skal vi holde øje. Ja, skal vi holde øje op fra. Så der er det med at stå, der er det med at lade være med at stå under de der huller, der er i taget. Ja. Så. Ja, okay, de er sgu da inde nu. Okay. Må lige have lidt mere lyd på, der er stikken ikke så højt, når man lige tænker over det. Nej. Sådan lige hurtigt her, så. Nå, så får man double points. Yeah. Fedt. Ja, men det er det. Hvor langt er I kommet i det her zombie John? Hvad var det? Det var 7 eller 8. Jeg har max ammo herovre. Ja, du kan bare... Max ammo, kan man... Nå, så... Er det låsen eller andet? Så tror jeg... Skal vi videre herfra? Jamen, jeg tror, der er en dør herinde... Den prøver jeg lige at finde... Nå, den er her. Skal jeg åbne den? Jeg kan også godt, men du kan også godt.
Ikke alt det snak. Og herhenne er vært for en, der er... Jeg kan også godt... Ej, du kan gøre det. Nej, du gør det. Nej, du gør det. Tjep, du får lov. Det er en M16. Jeg tror, vi holder den her lidt. Okay. Så ja. Og nu kommer der... Der kommer ikke hunden igen, vel? Jo, det gør der. Kommer endnu flere. Men nu er jeg sat sådan en til at skyde. Okay. Her er vi dag. Jeg tror, efter jeg er fandme en katteperson. De kommer lige pludselig. Hvad er det, som vi går herind? Det kan, det kan du vist ikke endnu. Jo, jeg har lige trykket på den. Der er strøm i. Der skulle gerne komme hunden på et tidspunkt hernede, og så... Wow. Der kommer sådan nogle aber nu. Ej, det er sådan nogle, der kravler de. Og de dør ikke sådan noget, så let. Nej, de dør ikke så let mere. Bare. Ja. Så for I kan klare jer. Hold da kæft. Ej, nu er jeg fandme også ned. Ja, så må jeg redde dagen igen. Nej. Nej. 8 runder. Jeg tror det var det vi nåede, drenge. Ja. Husk at tjekke description box, for der smider jeg channel til gamersof.dk, og forvent en masse fedt content for dem også senere hen på channelen. Og hvis I kunne lide det, smid et like, et comment, et eller andet. Og out.